Jeg hedder Mia Gardum. Jeg er blogger og kogebogsforfatter, og jeg elsker at eksperimentere i det veganske køkken. Jeg står og er i gang med at skrælle kartofler og jordskokker til sådan en klassisk jordskokssuppe. Det er totalt perfekt vinterspise, hvis I spørger mig. Sådan en suppe, den er tit legeret med fløde i den klassiske, men jeg har valgt at putte lidt kartofler i stedet for. Det synes jeg sådan afrunder den ret godt og gør den super cremet, så jeg synes egentlig ikke, det er nødvendigt at putte fløde i. Sammen med de her jordskokker og kartofler, der skal vi have noget løg og noget hvidløg i, for at gøre suppen sådan lidt dybere i smagen. Så vi skal have et stort løg, og så to fede hvidløg, som jeg vil starte med at få snittet og få lagt over og stege i noget olivenolie, inden at resten skal i. Jeg er mega glad for, at det er suppedag i dag, fordi suppe det er ikke noget, vi får så ofte herhjemme ved os. Min kæreste mener ikke, at suppe er rigtig mad. Han synes ikke, det mætter nok. Så det er sådan noget, jeg får, når jeg er alene hjemme, og han er ude at rejse i øjeblikket. Så jeg er bare mega glad for, at det er suppetid. Jeg kan faktisk godt lide at putte løg og hvidløg ned til olien, før gryden er varm, for det giver hvidløgen sådan lidt mere mild smag. Så jeg putter det i, og så tænder jeg på sådan mellemhøj varme. Så er vi ved at være der med alt snitteriet. Og så skal det faktisk bare køres over i gryden sammen med resten. Så nu skal vi se, om jeg kan gøre det her uden at tabe det hele ud over gulvet. Der røg jeg allerede en. Så nu vil jeg lige skrue helt op på varmen og lige switche det her med, og så kører jeg bouillonen, så skal det stå og koge op i en halv times tid, indtil kartoflerne og jordskokkene er møre. Jeg vil lave sådan en persilleolie til at dryppe oven på jordskokssuppen. Vi skal bare have noget persille og noget olivenolie og noget hvidløg over i blenderen, og så har vi faktisk sådan en lækker olie klar. Så lige stokken af her og kasserer dem, for de er sådan lidt for grove i konsistensen til at fungere i sådan olie. Nu skal det hele bare en tur over i blenderen. Den er ved at være færdig nu, og det kan man se ved, at når man sådan lige maser grøntsagerne op mod kanten, så smatter de sådan en lille smule ud, og så ved man, at de er møre. Så nu skal det faktisk bare over i blenderen, og jeg tror, jeg gør det to omgange for den rimelig stor portion. Når man blender varme ting, så er det et godt tip lige, hvis man har muligheden for at åbne sin blender op på toppen, så lige åbne den en lille smule, for ellers så kommer der overtryk derinde, og så kan det sprøjte ud over det hele. Så er suppen blevet blendet det hele, så jeg kører lige det hele en gang over i gryden. Så kan det lige blive gennemvarmet og smades til med salt og peber. Den er rigtig, rigtig fin. Den kan godt lige tage lidt salt og så en masse peber, tænker jeg. Og så er det faktisk bare at få øst op og få anrettet med de forskellige pynt. Så er der jordskokssuppe med sprøde kåletips og persilleolie på toppen, og det er bare en perfekt alene aftensmad for mig.